Hej, jeg hedder Jakob. Jeg kommer fra Fundraisers, som står bag Børnekansløbet. Børnekansløbet handler om at samle så mange penge ind som overhovedet muligt til Børnecancerfonden og dermed støtte de mange børn, der hvert år får konstateret kræft. Alle penge, vi indsamler, bliver doneret direkte og ubeskåret til Børnecancerfonden, og derfor er det vigtigt, at vi fælles får samlet så meget ind som muligt. Du kan hjælpe os på 2 måder. Et er selvfølgelig ved at deltage i Børnekansløbet. Hver omgang du deltager, der donerer vores hovedsponsor GLS Danmark 5 kroner til Børnecancerfonden. Men udover det, så får du også automatisk en online personlig indsamlingsside, som du kan dele på sociale medier, Facebook, LinkedIn osv. Det er denne her, vi håber på, at du vil være med til at dele. Det er selvfølgelig frivilligt, men det er virkelig det, der gør en forskel. GLS donerede sidste år 100.000 kroner via de her omgange, men vi samlede over 3 gange så meget ind, bare ved at dele de her online indsamlinger. Så helt automatisk, når du tilmelder dig Børnecancerløbet, så får du en soloindsamling tilsendt. Den skal lige loade, den er på vej. Men den her indsamling, den står i dit navn, hvor du kan selvfølgelig lægge et billede op af dig eller din familie, og skrive din egen private tekst med, hvorfor du gerne vil samle ind til kræftramte børn. Her har vi for eksempel Jakob Evald, som har samlet 17.000 kroner ind sidste år, der har skrevet en fin tekst med, hvorfor han gerne vil løbe Børnecancerløbet. Og der har han faktisk fået en masse donationer per omgang, han løb. Så han løb 50 km, hvilket er helt vanvittigt, og så havde han 27 sponsorer, der alle sammen var med til at støtte hans indsamling. Den kommer helt automatisk, når jeg tilmelder jer, og vi håber selvfølgelig, I vil være med til at dele den, så vi kan have samlet så mange penge ind som muligt. Hej.